Hej alle sammen, og velkommen til vores nye video, eller mig og min lillebrors nye video, hvor vi vil vise, at vi har lavet lidt et billedbog, som I kan se her. Der er biller, og mad, og lige nu der har vi en bænkebider og en, der er bænkebider, og en anden, der er herovre. Lad os lige se, om vi kan finde den. Ja, der. Sådan der hedder en vandkær. Det giver ingen mening, fordi at den faktisk også er på land. Hvor blev den af? De har mødt hinanden nu. Jeg kan godt se, at bænkebiderne ikke kan lide den. Nå, men vi vil bygge lidt mere på den. Nu vil jeg lige give kameraet til min lillebror. Benjamin, har du så film på den? Og så vil vi sætte... så vil vi gå i gang med vores sted her til dem. Eller hvad I nu vil kalde dem. Billedbordet, som vi vil kalde den. Benjamin, den skal sådan her. Sådan der. Billedbordet, hvor vi har tegnet og lavet sjove ting. For eksempel som den her. Den er sådan lidt sjov, fordi det er en helt almindelig. Ligesom bare lige lidt rundt. Ja. Jeg låner lige din pistol. Nå. Men som I kan se, tænker jeg, at det ser hyggeligt ud for de små kræ. Og der er nogle svampe lige her. Ja, det har min lillebror, der har valgt det. Og vi har nogle bakker herover. Her, Benjamin. Her. Vi har nogle bakker herover. De er rigtig fine. Dem vil han også lave. Og vi har et telt. Derovre skal de nok sove. Sådan håber vi, at de gider. Og så har vi også sådan en her, bakke, de kan gå op. hvor der også og er vi en har tunnel. også lavet det sjov. Ja, sjov. Nå. Nå. Men Og spiseområdet. Vi vil lave lidt flere dage sådan med vores lille sted. Lovet her. Det kan vi sætte på sådan, at filmen vi fra siden. Sådan at det går sådan her. Sådan at der er nattid inde ved dem. I stedet for det bare bliver fuldstændig mørkt, så kan jeg have den til at stå inde på mit værelse. Her i. Det er deres mad. Det tænker jeg, at de spiser. Fordi de er begge to planteædere. Den ene er jo en bænkebider. Her var der lige et lille smuthul. Ja, det tog vi væk. Det kan faktisk godt lide det, der vi har lavet. Af smuthullet. Det kan nogen godt lide. Nå, det var det sjovt. Ja. Her er der også et lille smuthul her, Lico. Det har jeg prøvet at få ham til at løbe igennem. Det kan han ikke. Ja, det er godt nok. Men jeg tror, vi vil jo slutte afsnittet her og nu. Så vi siger farvel. Kan I sige farvel? Nej. Hvad med dig? Kan du? Ja, du siger godt nok farvel. Ja. Hvor du? Der. Siger du også farvel nu? Det er flot. Farvel.